Jeg er sjældent bleg for at prøve nye ting af her på kanalen, og i dag skal vi prøve noget, som jeg faktisk i virkelig, virkelig lang tid rigtig gerne har ville prøve. Det er nemlig rigtigt. I læste korrekt i titlen. Jeg skal prøve i dag for allerførste gang nogensinde at spille NBA 2K. Og ikke nok med det, så skal jeg spille den allernyeste version, som legit lige er udkommet i går. NBA 2K22. Og som I kan se på skærmen her, bare lige for at bekræfte det, jeg tager altså ikke pis på jer, vi har det her. NBA 2K22, det er helt nyt spil. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skal forvente af det. Som sagt, jeg har legit aldrig nogensinde prøvet at spille før. Men nu giver vi et skud, og forhåbentlig i hvert fald, så bliver det her ren content. For når jeg siger, at jeg aldrig har spillet NBA 2K før, så mener jeg det på stedet til. Jeg har aldrig så meget som spillet et sekund og spillet før. Det skal siges, at den her video er betalt og sponsoreret af NBA 2K selv, som ligesom bare lige tog fat i mig og sagde, hvad så Kraus? Hvad siger du til, at vi laver noget fantastisk content sammen, at du skal prøve vores spil, som du aldrig spillet før, men som jeg så til gengæld virkelig, virkelig gerne, altså jeg er jo sjov med jer, jeg har virkelig længe gerne vil prøve at spille det her spil her, så jeg tænkte, det gav god mening, lad os da lave en lille collab her, hvorfor ikke? Spillet er som sagt netop lige præcis udkommet her i går, fredag den 10. september, og du kan få det både på PlayStation 4 og på Xbox One, og hvis du er en af de heldige, der selvfølgelig har en next-gen console, så kan du også få det der på både PlayStation 5 og på Xbox Series X, så der er alle muligheder. Der er kommet en masse nye features. Nu har jeg faktisk taget mig den tid til at sidde og læse lidt omkring det nye spil her, og det virker til, at de har lagt rigtig meget arbejde i det med de nye game modes og features og grafikken osv. Så jeg er faktisk virkelig, virkelig spændt. Det virker virkelig til, at der er blevet lagt arbejde i det, og det er ikke noget, der står, jeg skal sige eller noget. Det er legit min egen opfattelse efter at have læst om spillet. Så det ligner bestemt, der er rigtig stort potentiale i det her spil her. Om ikke andet, så lad os da bare komme direkte i gang med det. Jeg så faktisk, da jeg åbnede spillet op første gang, der var sådan en lille introduction, man kunne spille. Den var åbenbart ikke her, da jeg åbnede op igen. Det er lidt ærgerligt. Det kunne altså være meget sjovt sådan lige at teste det ud. Jeg håber, der er en eller anden tutorial et eller andet sted. Ellers så bliver det meget sjovt at komme i gang i hvert fald, fordi I kommer nok til at blive kørt midt over. Jeg ved i hvert fald, at jeg har den her game mode her, My Team, som nok er det mest interessante, jeg synes i hvert fald, man kan gå ind og spille. Så lad os tage et kig på det. Der er nogle forskellige spillere. Ham der, Luka Doncic, eller hvad det er, han hedder. Jeg mener, det han hedder. Ham kender jeg. Ham har jeg hørt om før. Jeg så også Kevin Durant. Ham kender jeg i hvert fald også, ja. Jeg tror, altså sådan en ting er, at man ikke sådan kan finde ud af spillet, fordi man ikke har spillet før, men altså, jeg er så heller ikke typen, der rigtig ser basketball, men måske det her er det, der skal til for ligesom at få mig i gang med det. Lækkert, vi får et lille starterkit her i hvert fald. Man får nogle spillerkort, customization osv. Okay, let's go, lad os se, hvad vi får. Jeg går ud fra det rating, vi ser på venstre hjørne i hvert fald. Altså, vi har ham her. Det er dem, vi har. Vi skal vælge en af dem. Okay. Ham hedder Jason Tatum. Det minder lidt om Channing Tatum, som er en fantastisk skuespiller. Så vi går med ham. Har de mere godt at præsentere os måske? Okay, hvad har vi her? Det er simpelthen bare... Okay, endnu flere spillere. Okay, cool. Se, skal vi lave sådan... Hvad er oddsene på, at jeg sådan kender nogen af dem? Jeg tror, det er det, jeg vil gå efter. Det er bare at se, men rent faktisk får der en kort, som jeg ved, hvem er. Eddie Curry, det lyder som Steph Curry, så jeg kender ham sådan halvt. Nej, okay. Damn, jeg er virkelig sådan, okay, jeg ved ikke hvorfor, jeg er faktisk virkelig, virkelig hype for det her. Altså sådan en low-key kunne forestille mig, det er jo der noget, jeg sådan bare begynder at spille, fordi, og fede tøj også, okay. Vi skal finde på et holdnavn. Det er vist meget passende. Og vi skal nævne okay, vi skal vælge, hvad hedder det, en by, kan vi vide, de har ikke Copenhagen. Hvis de ikke har København, altså, så må de have Odense. Nope, det er heller ikke en ting. Okay. Ved du hvad, så går vi sgu med New York. Det er en by, jeg har selv har besøgt før. Fantastisk by, elsker det, glæder mig til en dag, jeg skal tilbage dertil igen. Og vi skal have en forkortelse. Og ja, det er selvfølgelig bare så, hvis de nu var i tvivl, at jeg faktisk mente det her op, så jeg har kortet cap. Okay, boys, vi er inde. Lad os se, single player, multiplayer. Du kan lukke packs, okay, auctions, det må være der, man kan køre nogle nye spillere til dit hold, og så har du My Team, hvor du simpelthen kan gå ud fra det her, man kan gå ind og rent faktisk sætte dit hold, right? Okay, så her der kan man ændre sådan sine kits og sådan noget der, man skal bruge i kamp. Jeg tror ikke, det er, fordi vi havde andre. Havde vi overhovedet det? Nej, vi havde simpelthen ikke andre. Okay, så den vi kører med. Logoet synes jeg til gengæld er virkelig, virkelig fedt. Banen, bolden og så videre. Okay, jeg kan lide det. Wow. Du kan lave custom shoes? Hvad?
Ej, hvor er det nederen, jeg ikke har flere sådan, der gør det med. Det er jo mega sygt. Okay, det lyder som om, jeg lover jer for, det er ikke mig, der sidder her bare fake hype over et eller andet. Det vidste jeg slet ikke, man kunne det her. Det er jo, what the... Nej. Jeg er nødt til at grinde det her, bare så jeg rent faktisk kan sidde og lave nye sko. Man kan simpelthen vinde awards i de her seasons. Okay. Ja, det giver meget god mening. Så egentlig bare ved sådan at grind, ved at spille spillet, så løber sådan op for priser. Ja, lige præcis. Okay, det er cool nok. Wow. Onyx, Kobe Bryant. Ham fik jeg lige. Big up Kobe, my G selvfølgelig. Rest in peace. Kan vide ham, om vi ville kunne sætte ind på vores hold, right? Lad os nu se her. Replace player. Okay. Move player. Ja tak. Han skal være ind i holdopstillingen med det samme. No doubt about it. Han skal simpelthen sikre at play over the center. Okay, han skal spille. Nå, der er simpelthen positioner. Ved du, det giver rigtig god mening, når jeg tænker over det. It makes sense. Jamen, så smider vi ham derhen. Okay. Kobe Bryant. Allerede der holdet er jo legit perfekt nu. Jeg ser, der er en freestyle her. Så practice switch players. Så jeg går ud fra, det må være her, vi rent faktisk kan øve. Ja, det er... Det kommer til at gå fantastisk, det her. Jeg kan allerede mærke det. Hvis vi har Kobe her, dribler med bolden, og skyd. Det var ikke der. Skyd. Der sker noget her. Ja. Ja, vi prøver det igen. Vi prøver. Ja tak. Okay, så nu har jeg scoret et mål. Okay, nu her kan vi. Okay, jump shot. Okay, firkant. Mm-hmm. Det var det, jeg sådan basically fandt ud af. Free throw. Det samme. Det er så bare, hvor man står stille, I guess. Det er, når du får free throw. Det giver god mening. Free throw, det er faktisk en ting, ja. Ja, så er vi allerede hernede ved alle mulige aggressive skill dunk, dominant og offhand dunk. Og det er sådan lidt... Jeg tror jeg lige, jeg skal lære faktisk bare, hvordan man styrer, før jeg begynder på alle mulige fancy stuff. Men tanken er da meget god. Så lad os prøve, at du kan trække ned her. Okay, det er cool. Ja, jeg er fan. Okay, så langt så godt. Så trænger op i analogpinden. Så laver han sådan nogle, not skud, men altså det så lidt mere fancy ud, for der kom sådan bare alt muligt. Den kom ikke der. Wow, slap lige af, my guy. Kan vide, om det var, fordi det var længere udefra. Aha. Og så skal du give, du skal give slip på det rigtige tidspunkt. Smart. Kan vide, om der er nogle af jer, der sidder og ser med her, som har spillet NBA 2K meget, og bare sidder og tænker, Kraus, du er... Du fatter ikke en skid. I'm sorry. Hvis der er noget, jeg sidder og har været virkelig, virkelig frustreret over, hvor lidt forstand jeg tydeligvis har, ikke bare på spillet, men basketball generelt. Ja. Forhåbentlig bliver det bedre, hvis jeg rent faktisk begynder at spille det her spil noget mere, hvilket jeg faktisk virkelig har planer om at gøre. Nå, om ikke andet, jeg tænker, det var nok practice for nu. Og det var det sådan faktisk bare overhovedet ikke. Jeg burde have brugt rigtig lang tid på det der. Men vi skal selvfølgelig ind og prøve at spille noget kamp. Så vi kan se, at vi prøver at gå ind i det her domination, som sagt er noget single player. Hvor du egentlig bare skal møde... Der tror du skal ud på, at du skal møde alle NBA-holdene. Og så kan du ligesom sådan kæmpe dig vej op igennem de forskellige divisions. Så jeg ved ikke helt, hvad forskerne er på dem her, men lad os da bare starte med den øverste. Og vi kan se, ja, selvfølgelig, der er sværhedsgraden. Lad os bare sige, jeg starter på den nemmeste. Jeg skulle lige sige, hvilken idiot har kaldt sig for best 2K player, og så kommer jeg og tænker om det er mig selv. Så vi kan se her, der er faktisk nogle, det er smart, så man kan se, hvilke de her objectives, man skal nå. Det kan jeg godt lide, det kan man følge lidt med. Jeg tror måske ikke, det er det, jeg skal sådan... Det er nok ikke det, jeg skal have mit fokus på lige pt. Jeg tror bare, jeg skal fokusere på bare rent faktisk ikke at tabe mega stort. Okay, grafikken er til gengæld virkelig, virkelig nice. Okay, vi kører. Vi er de gule. Let's go. Og hvordan? Ja, jeg tror, jeg skal have trykket på et eller andet der. Okay, let's go. Det gik meget stærkt. Okay, kryds for... Wow, det var slet ikke det, jeg pandede, men fint nok, vi kører. Hvad har vi der? Kobe Bryant. Lad os prøve den. Vi lavede et fake shot. Det var så totalt meningen her. Og vi kaster den. Og vi dunker. Let's go. Okay. Easy. We move. Sådan jeg ville ønske, at jeg sådan vidste, hvad jeg sådan rent faktisk skulle forsvare. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg trykker på, men de er brændt simpelthen, fordi de bare sætter trash. Hvem har vi her? Vi kører den over. Og der skal dunkes. Der skulle have været dunket, men okay, vi tager den der i stedet for. Let's go, man. Vi får en Tatum, my fucking guy. Hvor er det nemt.
Ja, det tager jeg lige mig igen. Kobe Bryant. Altså, han må kunne et eller andet. Han må være OPAF. Det er da det vildt kastet. Wait, hvad skete der? Var der offside? Det er nok ikke en ting i basketball. Var det fordi, jeg dribblede for mange gange med bolden måske? Det kan godt være det. Ja. Så jeg ved ikke helt, hvordan jeg forsvarer, men we move. Kaster den her. Kaster den her. Det går stærkt. Prøv at skudde ud fra. Ja, okay, vi kører den i stedet for tilbage. Stille roligt. Ud fra den her gang. Heller ikke den her gang, nej. Kobe Bryant, nu er den der. Jeg kan mærke den. Jeg kan mærke den. Oh, Kobe. Kom igen, kom igen, kom igen. Og de kaster, og de brænder. Nej, han. Oh, det, nej, det er sygt. Det er sygt, de får den der. Syg rebound. Og så er det Kobe. Kobe. Oj, det er sygt. Okay, okay, okay. We move. 4 point for den der. Easy comeback. Der er simpelthen en timeout show. Men var det mig, der tog? Jeg trykkede altså ikke på noget timeout. Man kan beat a coach. Eller jeg kan også sidde og se på det der dejlige show. Vi nyder det bare. Let's go. Okay, to be fair, jeg kunne måske faktisk gøre noget. Jeg ved ikke hvad. Igen, mit problem er, at jeg ikke ved, hvordan jeg forsvarer. sådan, altså straight up, jeg ved ikke, hvordan jeg forsvarer. Jeg tror, det ville hjælpe, hvis jeg vidste det i hvert fald. Fordi jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Jeg løber bare rundt, og de scorer bare. Ja, det er derfor, jeg godt kunne bruge en tutorial. Der er faktisk noget her. Måske skulle jeg tage mig tid til at læse det her. Vi er bedre sent end aldrig. Okay. Du skal trykke kryds. Jeg sad og trykkede på L1. Ja, det var ikke det, man skulle gøre. Okay, hvad har vi her? Low defensive stance. Okay, et blok. Trækant. Så hopper han op. Smart. Steal på firkant. Du kunne simpelthen lave en... Du kunne lave et flop, hvis du bare... Hvad er pointen i præcis med det der? Overset, det alt alene det her, det hjælper bare en lille smule. Så lad os prøve at bruge det. Lad os se, hvordan det går. Oj, ja tak. Og så kører vi kontra mulighed. I laver et fake shot åbenbart. Kobe! Oj, det er så synd. Det er så synd, de der ikke går ind. Oj, så kører vi. Vi får fat i bolden. Let's go. Kobe Bryant. Der er en vej. En vej. Den kommer der. Ja tak. My guy. Kom nu, mand. Nå, men er first quarter done. Bagud 16-9. Altså, det er da okay. Okay, der er endnu mere halftime show. Det er små børn. Ja, lad os bare komme videre, inden jeg kommer til at sige noget forkert her ud af kontekst. Og så kommer den. Ja tak, vi tager det. Oj, den snupper vi lige der. Kobe Bryant, lille kontra. Og der kommer den, et dunk. My guy. How? Hvordan brændte han derfra? Straight up, hvordan brændte han derfra? Oh my god. 20 minutes later. Og således slutter kampen. 84-41. Altså, til min modstander. Wow. Som I kan se, okay, man får lidt alligevel, får nogle point, selvfølgelig klart, det bliver talt med op for grind, stiges, hvad hedder det, i niveau og så videre. Det er rimelig cool. Jeg fik i det mindste et eller andet for at, få slag. Vi kan se nogle stats efter kampen, men jeg ved ikke, om det er nødvendigt. Jeg tror, at det basically viser os, der bliver flækket. Så jeg ved ikke, hvad noget som helst det her betyder, men helt sikkert. Jeg vil virkelig sige stadig sådan overordnet efter den der kamp der, at det er så tydeligt, at jeg ikke fatter noget som helst af, hvad jeg laver. Jeg synes virkelig, det er svært, og jeg virkelig ønsker, at der må være en eller anden sådan tutorial, man kan køre her. Jeg tror, jeg får den der her. 2KU. Okay. Måske noget interessant her. Måske jeg skulle tjekke det her ud, inden jeg spillede den kamp, men bedre sent end aldrig. Okay, her har vi det. Det var faktisk lige præcis det her, jeg ved, jeg var inde i, da jeg startede spillet op først, som så ikke kom frem igen bagefter. Det var lige præcis der, jeg manglede. Nå, efter at sidde og lege rundt med det, så vil jeg sige, at jeg blev lidt klogere, men
wow, der er meget. Altså det er, når du er i offensiven, så kan du gøre 5 milliarder forskellige ting, og når du er defensiven, så kan du gøre 5 milliarder forskellige ting. Altså der er legit så meget. Og jeg føler som sagt også bare, det var det, der var mit problem med selve kampen. Det var det der med, at jeg læste en del ting, man kunne, og sådan, jeg glemte halvdelen af det, og så skulle man lære, hvordan du skulle bruge det i kampen, hvilket tidspunkt, hvordan du skulle time det osv. Så jeg vil i hvert fald sige, jeg tror virkelig, det her NBA er et spil med virkelig, virkelig meget skill gap. Hvilket så, altså, og det mener jeg på en positiv måde. Altså det der med, at man skal virkelig kunne mestre det for at blive god. Det synes jeg så til gengæld er så cool, fordi jeg tror, hvis man rent faktisk er god til det her spil her, så kan du virkelig lave nogle vilde plays. Men jeg er så tilfældigvis virkelig landig, hvor jeg så også kun lige spillet for første gang, men stadigvæk. Nå, min plan var egentlig, at jeg ville først have taget sådan en offline kamp, og så ville jeg rent faktisk gå ind i en multiplayer. Jeg skal sige, efter jeg blev kørt over på det nemmeste niveau i singleplayer, så tror jeg, det er en rigtig, rigtig, rigtig elendig idé at gå ind i multiplayer. Det er nok det værste, jeg kunne finde på at gøre lige nu. Så, men altså, ja. Altså, igen, fam. Altså, sådan uden pis, det er virkelig sådan et spil, jeg ville ønske, jeg bare kunne finde ud af at spille, fordi jeg føler virkelig, det har potentiale. Jeg synes, det er virkelig, virkelig interessant. Det er meget, meget anderledes også. Så ja, nu prøver jeg det også bare lige af. Og det var sjovt, når jeg var i offensiven. Det der med at forsvare, det gik ikke. Men når det var, jeg rent faktisk selv skulle angribe, lave plays, skulle gå stærkt, lave dunks osv. Altså det var, I don't know. Jeg ved ikke engang hvorfor, fordi igen, jeg går ikke engang op i basketball. Jeg synes faktisk bare, det var fedt. I mean, I liked it. Så ja, altså jeg må forsøge at blive med at give den chance, så kan det være en eller anden dag, ved I hvad, I ser mig til VM næste år, I hørte det her først, let's fucking go. Men altså ja, jeg synes i hvert fald, det her My Team er sådan et rimelig, rimelig fedt koncept. Der er det her multiplayer, der er sådan noget draft, lyder virkelig, virkelig spændende. Alle mulige muligheder, du kan selvfølgelig også spille med dine venner, så der er packs, der er auktioner osv., og så kan man selvfølgelig gå ind, som sagt, lave sit eget hold. Det her med, at du også sådan kan customize, synes jeg er ret cool med både, altså sådan, hvordan banen ser ud og sådan noget der. Og det er jo det her, jeg gør. Fem, men jeg er nødt til at prøve det her af, det her shoe designer. Altså legit, det er jo vanvittigt. Som sagt, så skal der lyde et enormt stort tak til 2K for rent faktisk at sponsorere den her video her. Jeg synes, det er helt vildt fedt. Det er sådan nogen, jeg gerne vil samarbejde med, fordi det er faktisk noget, jeg synes er interessant. Det er noget, der giver mening at lave her på kanalen. Så det var simpelthen bare så oplagt, og når det også var et spil, jeg rent faktisk gerne ville prøve, jamen altså, alt gik bare op i en højere enhed. Så ja, NBA 2K22, som sagt, spillet er altså ude nu. Du kan få det på alle konsoller. Både hvis du ikke har next-gen-konsollen endnu, og selvfølgelig hvis du rent faktisk har den. Og jeg ved igen, der er faktisk noget ekstra content, hvis du har selve PlayStation 5 eller Xbox Series X. Så er der faktisk noget lidt ekstra, de har tilføjet. Det er selvfølgelig klart. Fordi der har de ligesom mulighederne med, så det vil jeg ønske at kunne vise frem i den her video også, men det må blive en anden gang. Men ja, for at være herlig, så tror jeg faktisk, det var det for den her video her igen, fordi meningen var egentlig bare lige at vise det frem, prøve det af en gang, og prøve det af, det fik jeg i hvert fald gjort, og lidt mere til, jeg fik i hvert fald lige, det var en god velkomstgave i hvert fald, bare lige sådan, hey Kraus, først gang du spiller NBA, okay, lad mig fucking smadre dig. Altså den AI, jeg mødte der, den havde no chill. Så ja, første gang nogensinde, legit, literally, første gang nogensinde, jeg prøver at spille NBA sådan overhovedet, jeg har aldrig nogensinde så meget som rørt et andet NBA-spil, så ja, nu fik jeg det prøvet igen, det var sådan en bucket list ting, jeg gerne ville lige ville krydse af, og indtil videre, I like it, men som sagt, jeg tror virkelig lige, at man skal give sig tålmodigheden også til at lære spillet af i hvert fald. Så det kan jeg selvfølgelig ikke nå på en enkelt video, men jeg fik det i hvert fald prøvet af. Jeg synes selv, det var interessant. Jeg håber i hvert fald, jer, der har set med, har haft det på samme måde. Så lad mig høre, hvad I synes om det i hvert fald selv. Er det noget, I selv skal have i det her spil her? Er I måske blevet lidt interesseret efter at have set videoen her? Skulle I have det i forvejen? Igen, der er sikkert nogen, der sidder og ser med, som bare er en kæmpe hej til NBA 2K, og bare sidder og tænker, Kraus, du fandme elendig, og så siger jeg, ja, det har du fuldstændig ret i. Men ja, udover det, var der så det for den her video her. Andet er der ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi er de som er alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.